Ja, vi skal prøve at se lidt nærmere på middelværdisætningen, som fortæller os noget om, hvordan man skal forstå den værdien af den afledte af en funktion, når vi tænker på, hvordan funktionen opfører sig omkring et bestemt punkt. Og det er egentlig bare nogle generelle betragtninger på det. Så lad os prøve at se lidt nærmere på det. Det første, man kan se på, det er noget, der hedder monotoniforhold, som egentlig dækker, om en funktion hen er enten voksende eller aftagende. Så hvis vi ser på en eller anden funktion f, som er defineret lige på det interval, vi nu ser på, og så kan vi se på en delmængde af det her definitionsinterval, altså bare et lille udsnit af det område, hvor funktionen er defineret på, så kan vi nu sige nogle ting om det. Hvis funktionen vokser i hele intervallet j, det vil sige, at f af x2 er større end f af x1, hvis f x2 er altid større end x1. Eller vi siger, at x2 skal være større end x1, så hvis f af x2 er større end f af x1, så er den voksende på det her interval. Tilsvarende er funktionen aftagende, hvis f af x2 er mindre end f af x1. Og så kan man også sige, at hvis den ikke altid vokser, eller ikke altid aftager, så kan man sige, at den er ikke voksende på et interval, hvis den i hvert fald ikke bliver større. Den må godt have samme værdi. Her skulle det være skarpt mindre end eller skarpt større end, tilsvarende med ikke aftagende herover. Så det er nogle ord, man kan bruge om funktion og hvordan den opfører sig på et bestemt interval. Vi kan også sige det sådan lidt lettere forståeligt. Funktionen er voksende på det interval, vi ser på, hvis den afledte af funktionen er større end 0 for alle x-værdier inden for det her interval. Tilsvarende er funktionen aftagende, hvis den afledte af funktionen er mindre end 0 for værdierne i intervallet, og funktionen har en konstant værdi, hvis den afledte af funktionen er lige præcis 0 for det, vi ser på. Så på den måde kan man finde ud af, om en funktion vokser eller aftager eller er konstant i et givet punkt ved at se på den afledte. Og så kan man også snakke om, hvornår en funktion har et lokalt eller et absolut maksimum eller minimum. Man snakker om et lokalt maksimum for en funktion, hvis funktionen på et eller andet sted tidspunkt går op for det her lokale maksimum, og så går ned igen på den anden side. Og det har man, når funktionsværdien i det her punkt c, x lige c, tager nu lige den her, hvis den er større end eller lige med alle andre x-værdier i et lille område omkring c, så hvor vi ser på et eller andet område omkring her. Og matematisk set, så det her lille interval, det kan være et meget, meget lille område, altså der skal bare være punkter hele vejen rundt om, der faktisk er mindre end c for at det her, eller mindre end funktionsværdien i f af c, for at det er et lokalt maksimum. Tilsvarende har vi et lokalt minimum, hvor vi egentlig bare har vendt det her på hovedet, og så er det sådan her. Det er sådan, at nogle funktioner har flere af de her lokale maxima. Hvis jeg for eksempel tegner den her op, så har vi et lokalt maxima her, vi har et lokalt maxima her, og vi har også et lokalt maxima her. Og hvis nu bare går ned her, så regner med, at funktionen bare går ned til meget lave værdier, så har den faktisk også det, vi kalder globalt maxima. Det er det sted, hvor funktionen har den allerhøjeste værdi, vi kan forestille sig, at den kan få. Og det er det, vi kalder et absolut maksimum. Og det er, når funktionsværdien i det punkt er større end eller lige med alle andre funktionsværdier, alle de steder, hvor funktionen er defineret. Og vi kan også vende den på hovedet og sige, at den har et absolut minimum, hvis funktionen der er det mindste af alt, hvad funktionen kan have.
Så har vi det her sætning 8 eller teorem 8, som vi kalder for middelværdisætningen. Og den går på, at hvis man har en funktion, som er kontinueret, det vil sige, at man kan sætte blyanten ned, og så tegne en kurve, og så løfte den i den anden ende. Sådan der. Så har vi en kontinueret funktion, så findes der tal p og q, der ligger inden for det her område, der gør, at der er et eller andet mindste værdi af funktionen i området, og en største værdi, og så at alle funktionsværdierne ligger inden for det område. Og så tager jeg ind herop, så havde vi et maksimum her, og jeg har et minimum cirka her. Vi kan også begynde at klassificere de her punkter. Når en funktion har en afledt f-mærke af x, der er 0, så betyder det, at funktionen er vandret et bestemt sted. Det kan den være, hvis funktionen går op og har et maxima det her sted. Det kan også være, hvis funktionen går ned for et minima. Eller den kan komme op, blive vandret, og så egentlig begynder at vokse igen. Så har vi det, der hedder en vandret vendetangent. I de to første tilfælde herop, der kan vi se på den, se på hvordan den afledte er på begge sider af det her punkt, hvor den afledte er 0. Hvis den afledte er positiv til venstre for, så har vi altså en funktion, der vokser, når vi kommer tættere på punktet. Og når den afledte så bliver negativ til højre for den, jamen så falder den ned. Det vil sige, at det her må være et lokalt maxima. Vi kan bruge samme argument herop med at sige, jamen er hældningen til venstre for punktet negativ, så aftager funktionsværdien herovre, og tilsvarende til højre for, så vokser funktionsværdien, så må det være et lokalt minimum, vi har. Så det er minimum, der er forklaret her. Og fordi funktionerne opfører sig sådan her, så er det sværere at se på det på den her måde. Nogle gange kan man bruge en genvej til at finde ud af, er det her ekstremer, man har fundet, er det et minima eller et maxima? Og det kan man gøre ved at se på den anden afledte af funktionen. Fordi hvis den anden afledte, den er mindre end 0, så betyder det, at funktionen krummer nedad. Og vi har lige fået at vide, at den første afledte var 0, og funktionen krummer nedad, så må det være et lokalt maxima. Så det er det, vi har herop. Tilsvarende, hvis vi har en dobbelt afledte, der er større end 0, så vil funktionen krumme opad. Og hvis den første afledte var 0, jamen så har vi et lokalt minimum omkring det her sted. Den her teknik kan ikke bruges noget til at sige, om man har et globalt maksimum eller globalt minimum i det her punkt. Vi kan kun sige noget lokalt ved at se på den anden afledte. Yes. Så det var middelværdisætningen.